God morgen, drenge og piger. Min kammerat Brian Mengel, eller Brise, afholder sit eget fodboldcamp ved sin egen hjemby i Kolding. Og det skal vi simpelthen over besøg. Så lad os komme afsted. Jeg kan desværre ikke vlogge mere, for nu da jeg er i stillezone. Det skete det, at jeg blev smidt ud af stillezone. Det var sjovt. Men nu sidder jeg på en klapside her. Og jeg flokker videre, når jeg kommer ud af tøvs. Så har vi fundet herude. Godt nok mange. Brian bag mig her. Det er Lotte. Filmer på mig, filmer tilbage. Ja, der er mange. Der er rigtig mange. Men lad os da komme i gang. Fokusere på teknikken. Når teknikken sidder der, så kan I lige pludselig sparke rigtig hårdt. Og så hvis I bare rammer den med den rigtige teknik, så sparker I faktisk hårdt, inden I sparker teknikken. Okay? Så ligesom der er lige det første spar, så I kan se, hvor meget far man egentlig kan få på. Så kom lige, vælg lige, alle som kan se. Okay. Lige pas på. Kan I alle sammen lige sidst du? Ja! Hvor spiller han inden? Ja, hvor spiller han inden? Det er rigtigt. Jeg kan sige, at den trøje her, det er den trøje, han spillede kamp mod Southampton i. Og der har vi fundet en vinder, og vinderen vinder simpelthen den her. Og vinderen er en gut, der sidder herovre. Helt klart. Er du knip? Værsgo, giv mig hånd. Okay, vi skal med. Hvad skal vi have til den? Vi skal lige have 10 til den. Prøv lige at se, hvad Lukas er ret. Altså, en god bold, man. Han er så vild. Kom her ned. Kan han tænde den? Jeg er lige kommet hjem, drenge og piger. Jeg fik skiftet en sorte pandebånd ud med en gule her ind i tøvet. Men det var en rigtig hyggelig dag over i Brises camp. Trænerne kunne dele med en bold, så jeg var meget, meget imponeret. Og spillerne, jeg går ud fra, at jeg har lært en del, og i hvert fald har haft det sjovt. For det er i hvert fald selv. Men det var alt, hvad jeg havde for jer i dag. Så hvis I kunne lide videoen, så giv den et like. Kommenter nedenunder, når vi er i gang. Se næste gang. Subscribe for mere. Men indtil næste gang. Så er videoen slut, drenge og piger. Hvis I gerne vil se en random video fra kanalen, så klik her. Like og subscribe for mere. Har du noget, du gerne vil se næste gang, så skriv det ned i kommentarfeltet. Tryk på notifikationsknappen for altid at holde dig opdateret. Glem ikke at tjekke min Facebook og Instagram for kæmpe giveaways og meget, meget mere. Det var alt for nu. Tak fordi I så med, og vi ses i den næste video. I'm out.